Nu skal vi til at prøve at bruge de her regler, du har lært om foretegn, når man skal gange og dividere. Først så tager vi den, hvor vi har noget plus, lad os sige 7a ganget med 3b. Der er et usynligt plus foran det her 7-tal, der er et usynligt plus foran 3-tallet. Det vil sige, plus gange plus, det giver også plus. Og det behøver vi ikke skrive, det kan også være usynligt. Så du siger, hvor mange tal har jeg? Du har 7 gange med 3, det er i alt 21. Og så er der ganget med a og ganget med b. Så det skriver du sådan her. Og der er et usynligt gangetegn imellem 21 og a'et og imellem a og b. Lad os prøve at tage et regnestykke, hvor du arbejder med først et plus, som skal ganges med et minus. 6a ganget med 7b, og det er vel at mærke minus 7b, så vi sætter lige en parentes omkring, så det er nemt at se. Et plus gange med et minus, det kommer til at give minus. 6 gange 7, det er 42. Og a gange b, og igen er der usynlige gangetegn imellem, så resultatet bliver minus 42ab. Så skal vi have et minus ganget med et plus, så starter lige med at sætte en parentes, for ligesom at isolere det der minus udtryk vi har. Minus 3a ganget med 8b er lig med. Minus gange plus giver minus. 3 gange 8 giver 24. Og a gange b giver bare ab. Til sidst har vi to minusudtryk, der skal ganges med hinanden. Det kunne være minus 4c, nu ændrer jeg lige lidt på bogstaverne, ganget med minus 6d. Minus gange minus giver plus, og det behøver vi slet ikke at skrive herovre i resultatet. Når der ikke står noget, så er det fordi det er underforstået, at det er et plus. 4 gange 6, det er 24. Og c gange med d. Det vil sige, hvis vi nu kigger på vores resultater, hvis du har et tal her, og der ikke står noget foran, så er det fordi det er positivt. Negative tal, de skal altid være markeret med et minus foran. Hvis du har nogle tal og nogle bogstaver samlet, så er der usynlige gangetegn imellem dem. Her står de lige efter hinanden, så er der usynlige gangetegn imellem.